Hej, jeg hedder Natasja. Jeg har næsten lige færdiggjort min uddannelse som åndedrætsinstruktør inde ved åndedrætsskolen ved Finn Hollænder. Inde på åndedrætsskolen, der er det små hold, som man tager uddannelse på, og det gør, at man egentlig ret hurtigt kommer ind i et trygt rum. Rummet i sig selv er bare så fantastisk, så det gør et eller andet, når man træder ind i selve rummet og omgivelserne. Men det ved, at vi så er små hold, gør, at man tør være til stede sammen med dem, som man er på hold sammen med. Samtidig så er Finn en, som er rigtig god til at give konkret feedback, som gør, at når vi er i den her proces her med at skal uddanne os til åndedrætsinstruktører, jamen så får vi konkret feedback på, hvad er det, vi kan gøre bedre, og hvordan kan vi justere vores teknikker, hvordan kan vi ramme vores elever eller vores klienter bedre. Uddannelsen som åndedrætsinstruktør har for mig været en lille personlig rejse. Det har givet mig et grundlæggende fundament, et grundlæggende viden om, hvad åndedrættet kan ved os, hvordan vi kan bruge åndedrættet i vores hverdag, og gjort mig opmærksom på, hvordan at jeg ligesom i min hverdag kan være bevidst om, hvordan er mit åndedræt. Skal jeg lige stoppe op og mærke efter, hvordan jeg egentlig har det i min krop. Regulere mit åndedræt, hvis det er for hurtigt eller for overfladisk. Så en bevidsthed i min hverdag har jeg blandt andet fået med mig. Og ved at uddannelsen er så praksisnær, som den er, jamen så har jeg rent fysisk også kunne mærke, hvad åndedrættet har i betydning, og hvordan nogle simple teknikker egentlig kan gøre, at mit åndedræt bliver bedre for mig, både om dagen og som natten. Det var lige en lille kort præsentation fra mig. Jeg kan varmt anbefale, at du går ind og undersøger nærmere, hvad uddannelsen kan. Og så er det en klar anbefaling fra mig af at tage din uddannelse inde ved Finn Hollænder.